og få lange hængepatter og spille takraf i stedet for. Fordi det er kraftedt mig også lort i øjeblikket, for at sige det mildt. Jeg ved ikke, hvor mange gange vi DC'ede i går. DC'ede til devs. Direkte instant DC fra DC til en direkte ud i lobby. Hvad hedder det? Og var død. DC'ede for så reconnect for så dø, mens vi reconnecter. Jeg tror, det skete nok 4 gange i går, vi døde til disconnects. I går. Sounds. Jeg ved ikke, hvor mange gange. Det var det, jeg var i gang med at snakke om lige før. Jeg ved ikke, om jeg skal have reinstallet afsættet alt lydsoftware og alle codecs og alt sådan noget lort, der ligger på PC'en. Jeg har installeret det forfra igen, for jeg kan virkelig ikke pinpoint, hvor folk er, når jeg kommer ind i bygninger. Det lader til, at rigtig mange har super styr på, hvor jeg er, og jeg kan vitterligt ikke finde ud af, hvor folk er henne. Jeg kan virkelig ikke finde ud af, hvor folk er henne, når jeg er i en bygning. Jeg kan overhovedet ikke høre, om de er over, under eller ved siden af mig. Altså, det er fuldstændig umuligt for mig. Jeg har ingen anelse. Hængepatter kan også noget. Jeg vidste ikke ret meget, end bare hænge, kan de? Det er lige før jeg føler, at det bedste map at spille i PC, det er faktisk Streets of Tarkov, for det er faktisk det eneste map, der ikke er rubber banding på. Bro, I'm fucking dude. En C920HD, like 10-15 år gammel webcam, tror jeg, 15 år gammel webcam. Det er en af de der ting, jeg rigtig, rigtig godt. Det er en af de få ting, jeg virkelig godt kunne tænke mig at investere i og få opgraderet. Det var et webcam, eller jeg har overvejet at købe et gaffes facecam, men endnu er vi lidt presset på økonomien, som jeg I ved. Havde penge til, så kunne jeg godt købe, sådan et spejlreflekskamera, eller sådan en Sony 6A6, eller den A6100, eller sådan noget lignende, sådan noget den stil, eller hvad de nu hedder, de forskellige modeller der, og købe sådan et i stedet for. Okay. Jeg ved ikke, hvad min skulle gerne køre. Jeg tror, min gerne skulle køre 1080p i øjeblikket. Enig. Min skulle gerne køre 1080p. Men det er ikke ret godt. Det kan kun køre 1080p ved 30fps eller 720 ved 60fps, men jeg kan ikke få den til at køre 760. Så jeg vil rigtig gerne have et nyt, for at være ærlig. Jeg vil rigtig gerne have et nyt. Der er flere muligheder for at indstille og sådan ting og så, for der er ingen software til kamera. Logitech software til kamera er bare nærmest ikke eksisterende. Du kan nærmest ikke gøre noget som helst i det. Så lort. Og i OBS, der skal jeg reset det, jeg ved ikke hvor ofte.
at få den rigtige, for at få de rigtige ting. Så jeg er i gang med nu til at resette min webcam i OBS, så den selv finder exposures og alt sådan nogle ting, og så er jeg i gang med nu. Jeg har ikke fået nok forstand på at sidde og lege med det heller, det er sådan noget helt andet. Jeg skal bare få noget plug og sige, så skal det lortet bare virke. Du råber helt herover et eller andet sted inde i shipping yard, og så står du fucking her og blomster. Altså, hvad sker der? Sounds, hallo? Hallo? Men er der så en løsning på det der, du har set, Kellogg, så hvordan er det, man ændrer det, eller fikser det, eller you know, hvad man gør med det? Er der sådan en opsætningsguide til det, eller hvad? Kæft, jeg kan snakke med. Det bliver mig, der kan stemme her tilbage efter i dag. Han tog 30 fucking skud. Først må vælge, hvad man vil have. Jamen, det tror jeg faktisk også er det, jeg har. Jeg kan vælge properties her. Det skal jeg på. Properties. Hvad kan jeg gøre det? Ja, min står på customs. Min står på 1920x1080p. Og så 30 fps. Den kan ikke køre højere end 30 fps ved 1080p. Men den kører 1080p, ja. Men det burde den så heller ikke. Den burde kun at køre 27p, men hvis jeg sætter den til 27p nu, så passer den ikke i mine frames og de andre, stener og det der, så går den enten ikke, så altså fylder den ikke det hele, eller så går den langt udenfor eller en hjørne og sådan ting, så har det med at blive blurry af og til. Ja, men det er på grund af, target, for den gør det. Det er på grund af foliage og græs og de der ting og sager i tanker, den bliver det. Næsten lige spise middagsmad. Ah, det er 3 timer, så næsten lige spise middagsmad. 2 timer. 2,5 timer, så næsten lige spise middagsmad. Er sult. Jeg har også virkelig, virkelig underligt i dag. Føler slet ikke, at min blodsukker op, selvom min blodsukker er fint. Det er virkelig, virkelig underligt. Fin temperatur hele dagen. Jeg har ikke været noget som helst. Jeg sætter mig herinde og skal i gang med det, og nu sidder jeg sidder og skælver, så meget frys er. Den er helt iskold og bare mega, mega kold, svedige fingre, fordi jeg fryser sådan.
engang huske, hvor mange folk der er, mange af skyde her, men jeg vidste stadig en hånd... Er det ikke en håndfuld, tror jeg, faktisk? Det er 10 armor. Jeg har også begyndt at huske at tage sæben noget engang, når jeg har plads i tasken. Alligevel har jeg plads i tasken, jeg løber til sæben, eller skal jeg bruge til at købe noget. Der med pølser og alkali, eller hvad den hedder, den er. Whatever the fuck det er. Ingen idé mig. I'm looking for X, by the way. Selvom jeg drejer, så rammer han kun 4x. Voldsomt stærk med døde landinger. Hvad sker der for en sidder der, mand? Holy fucking rot. Det var da helt sindssygt, mand. Okay, en rotte, mand. Holy crap, en fucking taber, mand. Fucking spil chat. Det her fucking spil, mand. Hold kæft, hvor er menuerne langsomme, mand. Ah, du er for sindssyg. Holy crap, mand, de er langsomme. Jesus fucking Christ, takker. Fatter ikke, hvordan de kan gå så meget ned ad bakke, altså. Helt seriøst, jeg fatter det simpelthen ikke. Jeg fatter det kraftigt, men guys. Jeg er der simpelthen ikke, hvordan de kan fuck det så meget op, altså. Jeg er kraftedeme imponerende, det er. Det var simpelthen nå ind i mit inventory længe før jeg faktisk købte ammo. Chat. Jeg giver op. Jeg gider ikke mere. Jeg giver op.
Jeg giver op. Jeg gider ikke mere. Fucking for en svært der. Fucking for en svært. Vi spille mig noget AK eller noget. Jeg har simpelthen så meget fucking BT. Det gør det. Spille mig noget BT og noget slags. Jeg har simpelthen så meget af det. Hvor var den hedder 74 inden mit preset? Altså det kan vi kraftedeme med godt huske, hva'? Bitch! Jeg ved ikke om jeg har sådan en. Nu må se om jeg har en liggende her et eller andet sted. Hallo? Hallo? Tak. Jeg havde ikke en til længe. Vi kan bare tage sådan en næste. Hvis jeg ikke betalte 48.000 kroner for en fucking rip. Der er alligevel ikke lige at give en meget stor forskel end den der. Ej, hvor mange mangler vi den til Capturing Outpost, guys? Hvad er det egentlig, jeg mangler op i? Jeg mangler bare fucking 4. Det har så gjort i 3 dage nu, nærmest. Guys, hvorfor er jeg så fucking sulten? Husk nu, guys, nu sætter jeg altså noget varme på. Please, give me some heat. Please. I am freezing. I'm fucking freezing, man. Snot alle vejene. Det er godt, det nummer her. Jeg har haft det med lang tid siden, jeg hørte det nummer her. Hold op, jeg tilføjer til sådan en playlist her november 20, 2016. Holy fuck, det er lang tid siden. 6 plus år siden.
Yo, Monkey, what's up? How are you doing? Jeg skal simpelthen ligesom ikke godt kan få noget varme med de her fingre. Bare så iskolde fingre, det er helt vildt. Med en hård morgen, hvor vi sov lidt længere i sofaen. Men åh, oh, well, it happens. Det kan være rart, men jeg har ikke sovet nok, tror jeg. Jeg har sovet freaking godt, men jeg har ikke sovet nok, føler jeg heller. Ellers er det bare, fordi jeg er småsyg. At jeg bare ikke rigtig helt har overskuddet. Jeg er virkelig træt. Jeg havde bare lyst til at gå en time efter at stå op. Der havde jeg bare lyst, og det har jeg haft hele dagen, bare lyst til at ligge mig ind og sove igen, fordi jeg er så træt. Så jeg tror, det er fordi, at når man er snottet af og forkølet af helvede til, så er der bare ikke. Man har kørt kun på 80%, you know. First rate of the day, nej, det tredje, jeg døde de to første til, I don't know, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Weird shit. En sus paid person, den første, vil jeg sige, og så en rotten sus person. I don't know. Det er bare systems in a nutshell. Det er også weekend søvne. Jeg ved ikke, at søvne har virket okay indtil videre. You know. Der har været en mega delay på, for nogle af kældsene har manglet hit registration. I de første par games. Mega. Altså, jeg tror, at den ene skæft skød 7-8 gange i hovedet, før han døde. Altså, det er de. Men menuerne er til gengæld mega langsom i dag. Helt crazy langs, men jeg har også fået den første to back and errors. En eller to back and errors. Jeg ved ikke, hvad der sker. Der sker bare noget magisk med Taraf, når det lige snart vi nærmer os weekenden. Både in-game, men man satte mig også i menuerne og generelt spillets performance. Sådan overall. Det er som om, at der bare er, fordi der lige kommer 500 spillere mere der til det, så serveren bare var helt... Jeg kan slet ikke finde ud af det. Agtigt. I don't know. Her var flyttet til hovedstaden, 5500 kroner ordentligt på 12. 100 per nat til 10 dage. Hvad? 5500 kroner for billet, I guess. Og så 1200 kroner per ordentligt i 10 dage. Det lyder lidt dyrt, gør det ikke? Nå, jeg ved ikke, hvad et hotelophold koster i København. Kommer vel også an på. Замес, что ли, хочешь? Будьте замес! Бил! Служивый! Машины кончились! Опа! И нет пацана нахуй! Ведь ты пробовал фарс того скидмайки. Он стал видел ли пробовал скидмайки в фокин кабин. 10 ud af 10 AE, guys. Nu står vidderligt og prøver at skyde mig igennem fucking busken og igennem bygningen.
Пацаны, да он там совсем ёбу дал! Полить! Jeg ved ikke, hvor fuck de er henne, altså. Jeg kan ikke høre dem overhovedet. Jeg kan legit ikke fucking høre dem, de går rundt. Jeg kan kun høre deres skud fra gunnen, jeg kan ikke høre deres footsteps. Hvor kæft er lyden dårlig takker for øjeblikket. Det er fucking åndssvagt, der. Holy fucking moly, guys. Jeg tænker også 1200 kroner per nat, det så lyder det også som om vi er oppe i noget 4-5 stjernet hotel nærmest. Uden at jeg ved det, det er bare fucking dyrt i København. Jeg tror ikke engang skaffen af at plukke det et halvt magasin på, han døde af alle de fucking skud der. Hold da kæft, der er varmt derinde nu. Ej, det er rart det her. Ham kunne jeg heller ikke høre. Hvad sker der for, at jeg kan høre, der er to fucking personer lige ved siden af mig, guys? Like, hvad fuck er det for noget? Jeg kan ikke høre to af personerne. Den sidste der, han tænker, jeg ved ikke hvor mange fucking bullets. 29 hitcounts på 3 PMC'er plus skaffs. 2 skaffs i øvrigt, bortset fra det.
har brugt 110 fucking ammo. Han rammer mig en gang. Han rammer mig en gang, shotgun gutten. What the fuck, guys? Det bliver en af de dage, guys. Serverne er helt fucking presset og lort i dag. Er du så færdig, mand? Mange skud skal der fucking til. Han har en tier 4 vest på. Han har rotte armor på. Han har 6B3 TM'en på. Efter varmt er nu. Øj, det er varmt. Det her. Du kan høre en her. Du kan høre en person. Her er kun en. Ham med SUD'en kan jeg ikke engang høre. Jeg kan ikke engang høre ham komme rundt om hjørnet, guys. Han er helt lydløs. Du kan høre ham med shotgunen herovre. Ham kan vi høre. Shotgun-gutten kan jeg høre. Du kan ikke engang høre ham, den anden kom løbende rundt om hjørnet. Du kan vitterligt ikke høre ham, der er løbende lige ved siden af mig til venstre. Han står vitterligt fucking 2 meter fra mig. Og jeg kan ikke høre ham. Like, what the fuck, Tarkov? Like, what the fuck? Like, seriously, han står fucking ved siden af mig. Jeg kan ikke fucking høre ham. Holy shit, altså. Nu bliver det i hvert fald for varmt herinde. Hold da kæft, det bliver ulideligt varmt herinde. Det kan jeg jo ikke. Hvad sker der for det? Helt seriøst, guys. Hvad fuck er det der for noget? Sounds? Hello? Hello? Tak off. Could we have sound cues, you know, like playing footsteps of people like fucking rushing up to your ass and shit? Hello? Could we like have that, please?
Har der andet i mit liv skabte dage haft så mange issues med lyd, som jeg har lige nu i tanker? Holy crap, det er for sindssygt, mand. Nej, det er helt fucking sindssygt, mand. Jeg skal lige skifte region over til, for det guys, for jeg stoler ikke på den der fucking server der. Det der hit registration er også, det var som vinden blæser, det der det var. Der var ingen fucking hit registration der, what so fucking ever. Like, det var vidderligt en fucking by i Rusland, det der. Det var helt fucking crazy. Også lidt spændende her, ikke? At EU Nord, den faktisk timer ud for mig. Det er også lidt spændende. Hvordan kan EU Nord fucking time ud, guys? Like, what? Det kan være, derfor vi bliver disconnected, når vi spiller EU Nord. By the way, faktisk. Prøv simpelthen at gøre det igen. Jeg ved, om man kunne, bede den om at refresh. Uden at skulle, ja, nu timer EU Nord ud. EU Nord timer ud, guys. 100p, det er derfor, jeg disconnected så mange gange fra den i går. Prøv at se, nu timer den ud igen. 100p på, det er derfor, jeg blev disconnected så vanvittigt mange gange går på EU Nord. Det skulle ikke undre mig, at hvis jeg rammer en bestemt server. Den, jeg er sikker på, at det er den server i regionen, som har lavest ping, det er den, den viser her. Så hvis den timer ud, og det er den, vi rammer ind på, så den bliver disconnected hver gang den timer ud her. Jeg skal fandme ikke undre mig, det er derfor. Det skulle fandme ikke undre mig, det derfor. Jeg prøver lige at vente 5 minutter, guys. Jeg skal lige prøve at simpelthen time ud igen. Fordi så er det helt klart derfor, jeg har disconnectet så meget. Hvis jeg Rusland Vest, det gør det samme for mig hele tiden. Den time ud konstant hele tiden. Savner dengang, vi bare selv kunne vælge vores egen server, honestly. Sådan effektiv våben imod cheaters også. Det er lidt sjovt, at syd, EU syd, faktisk har bedre penge, end EU nord har. Det er både Sverige. Det er også lidt crazy, hvis jeg har højere penge til Sverige, end jeg har til fucking Spanien, Italien eller sådan en stil. You know? Spørgsmålet om det fikser det. Højst sandsynligt. Ja, se, nu tager den ud igen. Så er det. Den tager den ud igen. Ja, jeg skal ikke spille på EU Nord. Jeg skal ikke spille på EU Nord, for jeg tager ud der. Det er derfor, jeg disconnected så latterligt mange gange i går og i forårs. Fordi EU Nord er den, jeg har spillet på den sidste måned, eller sidste, hvad, 14 dage, 3 uger nærmest, non-stop. Så hvis den tager ud hver gang, så er det der, enten får vi massiv packet også, eller så er det der, jeg disconnected. Se, nu gør den igen. Ja. Igen. Så hvis den mister forbindelsen her hver eneste gang, enten, jeg ved ikke, om det er mine internetudbydere, der er issued i det, efter der var nedbrud forleden dag, for det er faktisk efter nedbrud,
på fast speed forleden af, at det har været et issue. Det er særdeles at blive et issue, så jeg ved ikke, om det er, de har sat kablerne sammen igen, om de har lavet det. Nej, de passer nok sammen, det her. Jeg ved godt, de ikke har, fordi så havde vi ikke internet, men det er lidt crazy, at jeg bare har bedre penge på både på vest og på syd, end jeg har til fucking Sverige. Fordi jeg højst synes, at Sverige er den laveste penge-server her i forhold til Finland. Fordi nord er jeg ret sikker på, at det kun er Finland og Sverige, der ligger ind under nord i forhold til de gamle servere. Det er lidt spændende. Ja. Så jeg tror ikke umiddelbart, at jeg kan fikse det. Jeg tror ikke, jeg kan gøre noget ved det. Jeg tror ikke, det er uden for mine hænder. Men det var fedt lige at se det der, fordi så ved jeg ikke, så spiller på EU Nord. Fordi hvis den timer ud der, hver gang konstant, jeg tænker på, det er også derfor, der er rigtig mange, der sidder rigtig mange danskere skrevet ind på den danske Facebook-gruppe og ind på den danske Discord. Så hvis alle dem har valgt EU Nord, så tror jeg fandme godt, hvorfor de er de disconnecter konstant hele tiden. Hvis de har samme issue, som jeg har der. Fordi EU Nord har været min faste server, når jeg ved hvor lang tid. Bare synd, hvis det er... Jeg kan ikke huske, om vi havde sådan en der. Havde vi sådan en på, guys? Det kan jeg ikke huske. Yes, 59. Så umiddelbart nej, vil jeg sige. Jeg tror ikke, det kan fixes. I hvert fald ikke fra min side af. Og det er noget, BSG skal fixe. De her random disconnects, som folk får. For jeg er ikke den eneste, jeg ser rigtig mange og hører rigtig mange, der har fået det. Og det har været efter nogle af sidste opdateringer. Og sidste på patches, så er det blevet rigtig slemt. Så jeg tror, det er noget, de skal kigge på. For jeg tror, det er på deres, ende, at det foregår. Skal lige se, hvor Google snakker på Woods. Det skal vi ikke engang ind, ja. Nu er der en lidt mere fornuftig temperatur. Og sådan radiator, den bliver brændt varm, ikke? Det bliver bare sådan virkelig ulideligt varm. Jeg tænker, en god varme fingrene på nu. Han er perfekt temperatur til at varme fingre på. Ah,
I can has a dejlig varm finger, guys. I can has varm finger. Mm. Og vi skal lægge calzone i aften til aftensmad, det glæder mig mega meget til. Sådan en med ost og tomat i, og en med ost og skinke i. En calzone, Nick har købt ind i, jeg tror, de har købt i Føtex faktisk. I Føtex Deli cafeteria, whatever det er. Jeg har nogen over, at han har købt dem. I hvert fald Føtex, tror jeg. Får lov til at tage med hjem og varme. Det bliver lidt længere. Jeg kunne godt lige drukke en booster mere, kan jeg godt med. Jeg har købt appelsinsodavand i dag. Sukkerfri appelsinsodavand fra Harbo af et eller andet. Den er lidt spændt på at prøve. Om den kan noget, eller den er bare... Jeg overvejer at købe en ny Faxe Kondi appelsinsodavand faktisk i dag. Jeg så, at de var tilbud over i Rema til 15 kroner. Jeg synes stadig, det er vildt mange penge, de 15 kroner for en Faxe sodavand. Selv på tilbud. Og man kan købe den anden til 5,5. Samme som cola, så det er okay. Altså prisen, eller hvad? Man er næsten ligesom en gammel Fanta. Ah, nice. Okay. Ja, gamle Fanta. Er der en sodavand, jeg virkelig, virkelig savner at kunne drikke? Ikke fordi, jeg kan selvfølgelig godt drikke det, men det er det der med, at der er sukker i, så er det Fanta Exotic. Jeg er mega fucking savner Exotic. Den var så god, den sodavand. Har du fået kappa? Nej. Har jeg givet. Bitch. Okay, jeg har en bus. Det var jo langsomt været af, for jeg er ikke gået efter det. Først i går, jeg begyndte at jakke boss, og forårs, jeg begyndte at jakke boss, eller 14 dage, hvor jeg ikke gider at lave tars. Ja, det er også lidt dumt, jeg glemte at tage et ekstra magasin med en, guys. Nå, men vi har kun et magasin, guys. Let's go. Det bliver spændende, det her. Jeg tror bare, vi hurtigt løber ud, gør vi ikke? Oh my god. Fucking idiot, man. Tror jeg startede med at løbe efter bosserne. I forgårs eller sådan noget ting. Ellers har jeg ikke gået. Jeg kunne bare sådan, jeg har 14 dage, hvor jeg bare skal på streets og lave alt muligt andet. Så vigtigt er det. Det er så meget haster det heller ikke for mig at få den fucking kappe, der er gået ud med verden, hvis det skal være. Kommer, når den kommer. Det er fedt at have, men ikke nødvendigt her. Skæft ned i rummet, der er simpelthen havde et 30-skuds magasin eller andet lige så liggende inde i sig. Måske vi kunne stille. Ellers bliver vi fucking presset her, vi gør det. Smølfehjælp!
slå den over på trappen over i jeres rum, eller hvad gør den? Lige der fandt man nå en oppe i toppen af trappen over i jeres rum. Og der er nok, det var også det. Footsteps then. Jeg stod også på lyde i dag. Jeg stod der fucking ikke på lyde i dag. I do not trust them today, guys. I dag gør jeg slet ikke. Efter de der tre første raids, der så stoler jeg slet ikke på lyd, for der er slet ingen lyd at stole på. Bro, det er været meget fedt, der er så skyld på det. Og der er sådan lidt provokerende. Efter ham der, der bare gik op ved siden af mig, uden at kunne høre ham på min SUD, og bare pølte mig i siden. Uden overhovedet at kunne høre ham. Stoler jeg ikke på dem længere. No more. No more today. Det er chat. Så sidder jeg og klikker. Så kan jeg høre i min højre øre nu. Så kan jeg høre en, der sidder ved siden af mig og sætter ammo i hans magasin også nu. Der kommer lige sådan en random klik fra jer, som om der sidder en ved siden af dig og gør det samme en gang imellem. Kom nu og sidder og looter og sådan nogle ting. Så der er også nogle gange, som der sidder en ved siden af dig og looter. Eller samler ting op ved siden af dig. Det er også fucking weird, det er. Og jeg siger, jeg stoler overhovedet ikke på sounds længere i det her spil. Jeg tør slet ikke stole. Jeg tør ikke stole på dem. Fordi vi snakker om, at så der er hurtigt reset, ikke? Så er der hverken en gasstation, eller tolleren, eller noget som helst åben. Come on, man. Come on! Fuck off. Why you have to be a bitch? Han er dog forholdsvis responsiv. Ja, du fandme ikke, hvad jeg ansøger om der. Ej, det er sko paradise. Fuck, hvad er det her for et skub, man nu?
jeg ved ikke, at den fight, der jeg havde før ved Construction, altså jeg ved ikke lige helt, jeg ved ikke lige helt, you know. Hvordan skal jeg kunne stole på lyd efter det der? Står fighter inden. Jeg kan høre én PMC komme, der er to, rest tre. Når det kommer stykket, er det faktisk tremands team, you know. Jeg kunne kun høre den ene af dem. Jeg har faktisk kun hørt den ene af dem. Ham går ud, og han tager så også 45 bullets i hovedet. Nummer 2 tager så godt og vel et 60-skudsmagasin om at dø. Det trods for, at han bare står og bare tager imod, jeg ved ikke. Halvdelen af 60-skudsmagasinet lige i fucking bryst og hovedet. Bare lige, vi laver den hurtigere pakke her næst. Jeg tænker, det bliver lidt presset at kunne fight, når vi har et magasin til gengæld. Det skal være i Misø. Ja, det skal være i Misø. Simpelthen så svedige fingre, det er helt vildt. Ej, guys, skal vi lige prøve at se, om jeg kan huske? Måske få en lille ekstra magasin med. Jo. Få en lille ekstra magasin. Jeg føler, det bliver en lille smule nemmere, hvis vi har to magasiner at gøre med. Bare se, vi skal have 45 med, for at det skal være bedre. Men, you know. Den er heller ikke helt fyldt op, den her. Der, og vi skal have en slags stil med. Den ligger der faktisk, at jeg havde faktisk en prippet i en magasin. Det er altså bare en lille smule uintelligent. Ja. Det kan vi godt blive enige om, ikke, guys? Det er fandme lidt dumt. Så dør jeg sikkert, fordi jeg har et ekstra magasin med. Det kan være det, vi skal bare løbe med et magasin hele dagen, guys. Prøv at spørge mig. Hør mig, guys.
Jo, kat. Ja, same. Det er jeg også. Men jeg lader lige mærke til, da jeg var i gang med at skifte region, at hvis du spiller på EU Nord, kat. Jeg ved ikke, hvad region du har, men tag lige og gør dig selv den tjeneste. Luk spillet ned, åbn din launch op, og så åbne serverlisten op, eller hvad hedder det, regionlisten op. Og så bliver lige ved med at sende på den i 10-15 minutter. Fordi jeg lader mærke til, at jeg spillede på EU Nord de sidste 2-3 uger, eller sådan noget, har det været den server, jeg har haft på fast. Men jeg kunne se for mit vedkommende, der timer EU Nord ud nærmest hver femte, mellem 5 og 10 minutter, der timer EU Nord ud. Så står de timed out i kort øjeblik, og så kommer pingen igen. Går der måske 10 minutter, 5 minutter, står der timed out et øjeblik, kommer den igen. Min teori er, at jeg disconnected rigtig, rigtig meget i går og i forgårs, og jeg havde EU Nord på. Hvilket startede efter både et fib, jeg havde, eller fast speed, som jeg har internet ved, havde noget nedbrud. Men også nogle af de seneste to hotfix patches af det her. Så hvis du nu er på en server, som i forhold til din internetudbyder måske ender med at trænge ud med jævne mellemrum, jeg lavede også mærke til en af russer-regionerne gjorde det, og der var et par andre, så prøv lige at tage og tjekke det, fordi hvis der er, du har en af de regioner på, som timer ud hele tiden, så tag og vælg en af de andre regioner, og så eventuelt dem, du spiller med, lige sørg for at have det samme på, så måske finde en fælles en. Fordi jeg er også pisse træt af det. Og det sker nærmest konstant hele tiden i øjeblikket. Jeg døde 3 gange eller 4 gange til det i går. Det er virkelig, virkelig frustrerende og virkelig belastende. Jeg håber også, at BSG tager sig sammen til at rent faktisk gøre noget issue, fordi det er helt klart en issue, der også er på deres side. For det er et issue, der er opstået efter de seneste... Det er opstået efter patch 13.02, vi fik der forrige fredag. Sidste fredag? Var det ikke sidste fredag? Jo, det var sidste fredag. Og så også efterfølgende hotfixes der om eftermiddagen, og så er det den de her tirsdag morgen, eller hvornår det var. Der er det begyndt at være rigtig slemt for mit vedkommende. Fordi ellers havde jeg ikke nogen issues med det overhovedet, indtil lige på hotfixes. Så VSG har helt klart gjort et eller andet, der fucker det op. Men jeg prøver lige at bruge 10 minutter på at sidde og kigge på super fedt, ikke? Man sidder lige og kigger på regionslisten og ser, om der er nogle af de server, du har på, der rent faktisk timer ud for dig. Fordi så tror jeg, det er derfor. Det er i hvert fald en teori, jeg har. Fordi at EU Nord timer ud konstant hele tiden, så tror jeg, at når den timer ud, så smider den dig bare af. Ellers får du massiv packet loss i den periode. Måske når det er en rubberbanding, I don't know. Super responsiv den region her, tænker jeg, guys. Grøn for det, vi lige kom fra. Gassen dør instant på tab. Ikke ligesom på EU Syd, hvor jeg var på lige før. Det var der, vi startede de første raids. 3, 4, 5, op til 8 skud på, inden af skassen i hovedet, og før personen døde. Og så døde den med delay på. Yo, Lifeless, what's up? How are you doing? How's it going today? Absolutely awful. I've died to... I have no idea. I've died to dumb shit. 3 out of 4 raids. This summer bullshit. Yeah, okay. Det er også lidt spændende, så. How are you doing, Lifeless? Damn, I'm just hoping I need to kill Duhan killer still. Is that the last thing you need? Are those the last thing you need to do? See guys, I have no idea what is above me or below me now, because I cannot fucking hear it. Like, it sounds like it's, like, right behind the fucking, truck. But honestly, I can't tell. Don't know if it went upstairs.
I can't fucking tell where he is, guys. He's like right, he's like standing here. I can't fucking tell where he is. Like, sounds like he's right behind the fucking truck. What is this? I have fucking no idea, guys. Who's under me the whole fucking time? Like, what the fuck is going on? Now I think he's outside somewhere. He's outside here. Oh. Okay, they are actually two people in here. They are two people in. Like, fucking sinister. I'm fucking quitting on these sounds, man. I don't fucking get it. But this person knows what the fuck I am, but please, I don't fucking get this. Yeah. Oh, that's been a fucking nutshell for me today, guys. Like, people just eating my fucking bullets like fucking sponges and not dying. Only to get hot, like, hit once or twice, and like, every fucking time it's an instant headshot, like. Okay. Guys, how the fuck was that not a headshot either? Like, seriously, guys? How the fuck was that not a headshot either? Like, what? Like, what? Like, how the fuck was that not a kill the first time? Like, like, look at this, guys. Like, seriously. I'll eat my own words if I don't fucking 5 double headshot him or something like this now. Because my aim looked so fucking on point. Like, how was that not fucking headshots? Like, what? How is that not fucking 5-10 headshots? 4x shots. Maybe an arm or two, fair enough, but seriously?
Holy crap, the servers are fucking bad today, Jesus Christ. Tell me, guys, how is this not a fucking kill? The guy doesn't even fucking hit me, like... Kills me with a headshot. All of his bullets, like... Check another thing, guys. Check where his fucking bullets are flying. He doesn't even fucking aim, because he can't even fucking shoot. Like, all his bullets are hidden in the fucking dirt and my legs. Like, every fucking single bullet was it. And how the hell does he actually kill me with a headshot then? Like, see, all his bullets... I think he hits my arm there or something, maybe even a forex. Like, look at all the bullets. All these bullets are going past me, like, holy shit. That's at least a dozen fucking hits in forex and hits, like, right there on that peak. Jesus, this fucking game today, guys. Holy shit. What the fuck? And then there's three people inside of fucking... There's three fucking people inside of Stronghold with me, and I can only hear one. Like, a half person, not even a whole person. I can hear, like, a half person running around doing whatever the fuck he's doing. Just sprinting around like an idiot, not knowing what the fuck he's doing, and then like there's like a 4 or 5 man team or something inside of or coming to the actual building, and I can't hear a single fucking one of them. My headset is right, put on correctly, right? Yes, it is. It's put on correctly. Like, hello? Sounds? Could we have the sound fix, please, Tucker? When I was playing in the streets the other day, I was able to hear every single fucking person constantly, like, all the most weird situations. I would hear people from far away. You guys remember that last week, or early this week? I'm having, like, 13 raids in a row just extracting, because I could hear every fucking person. Today, I'm not even able to hear a guy standing literally 2 feet away from me. It's like, what the fuck? It's so bad, chat. It's so bad. I'm gonna stop playing Tarkov in weekends from this weekend on. I'll play this weekend, and then that's done fucking playing Tarkov in weekends. It's a fucking shit show every fucking time, guys. Fucking shit show every time. Sorry, Lifeless. I missed your Capturing Outpost, yeah, I'm doing Capturing Outpost. I'm 3 kills away from being done with it. Missing 3 kills in Stronghold. As it's taken like 15 raids now to get the last four kills. Because, as you can see, I can't even hear a 5-man team coming running into the building. I can't even hear people inside of the building, like the little next to me. The boss kills. So yeah, the only bosses you're missing is that Gluhan killer, Lifeless, I'm assuming, and obviously the goons as well. Yeah, I got Bird Eye yesterday, but I still need Knight and Big Pipe, and Shootemon I'm luckily done with, but I do need Terror Group employee. I need the 6 raiders,
after killing Gluha. And I am missing the guide as well. I haven't done the guide. Not gonna be doing it today, that's for fucking sure. Because the amount of fucking bullshit that we have to die to today, yeah, not fucking doing that one. Fuck that shit. It's like my client and my internet connection has absolutely no fucking connection to Tarkov servers. It's like it's like 5 hours after I shot someone. Oh, actually, you know, City actually hit someone. So it's like, eh, fuck that. Oh, well. Yo, Nemo, what's up? Nu for alvor weekend. Nice. Nice. Don't want to talk about it, Nemo. Don't want to talk about it. Det er fucking for tiltet, når jeg skal snakke om det en anden til. Det er weekend. Så serverne kan ikke finde ud af noget som helst. Som så vanligt. Det er bare som om, at der sker noget totalt magisk med Tarkovs server. Ekstra magisk med Tarkovs server om i weekenderne. Det er fucking ridiculous, altså. På punktet til at være en faktisk en joke. Ja. Der sker videre lidt eller andet ultra ekstra magisk med Tarkovs server i weekenderne. Som om at hit registration og sound cues og server performance generelt bare, you know. Ender med at være den lettende grøntsagen i hjørnet, altså. Der er bare et eller andet magisk over serveren, eller på en virkelig negativ måde i weekenderne. Jeg havde 5-mands-team eller 4-mands-team, der vidderligt løber ind i en stronghold sammen med mig. Hør én person. Og kan ikke pinpoint, hvor han er, fordi lyden er så fucked ind i bygninger i øjeblikket, ikke? Så viser det, at et fucking 4-mands-team, der bare løber rundt om alle vegne omkring bygningen og inde i bygningen og alt muligt, og jeg kan bare høre én. Jeg kan kun høre én person. Hele den tid, der hører jeg kun én person og én persons fodstændelse. Der løber bare fire. Vi løber bare 5 mennesker rundt ind i bygningen. Jeg kan ikke høre dem overhovedet. Som jeg, de er helt silent i deres soundcues. Jeg havde en fight over construction lige før. Kommer ud fra trappeopgangen, går over til højre og står og skyder på en gut der. Så her på min venstre side, lige ved siden af mig. Så vidderlig, jeg står her og skyder. Så lige rundt om hjørnet her, der kommer han gående med hans SUV og bare plukker mig. Jeg kan ikke høre hans steps overhovedet på et eneste tidspunkt. Som i et eneste tidspunkt kan jeg ikke høre hans steps. Ingen indikation på, at der skulle være en anden mand. Det viser også at være 3-mands team, der ramte rundt om. You know? Jeg hørte sådan om begge to efterfølgende. You know?
Det er som om, at lige snart du er i nærheden af en trappeopgang, i en eller anden form af en trappeopgang, eller en elevation i forhold til, så går det bare, så går det galt. Det går helt galt med Tartars lyd. Og det er fucking tænder. Jeg er nødt til at ramme herinde, for jeg skal have kildsaver i stormhug, så jeg skal bare være færdig med det. Vi er færdig med capturing op på, så vi kan lave noget andet. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke lige helt lave. Positiv er, hvis vi ser på den positive, der er jeg ikke disconnected endnu. Endnu. Der er sådan lidt der, hvor humøret er sådan en lille smule opgivende, vil jeg faktisk sige. Mere opgivende end tidligere, fordi det er for bare sådan lidt. Altså, hvad fanden skal jeg gøre? Den dør er lige blevet åbnet. Jeg kan ikke engang høre den granat, der er sprængt i luften. En granat, der springer i luften lige over i... Jeg var 30 meter fra mig, jeg kan ikke engang høre den sprænge i luften. Jeg kan bare høre alle impact-granaterne, eller impactene fra fragmenterne af. Jesus Christ. Yeah. Guess we'll have to deal with it. That's my angle with it. It is shit as it is. Nothing to do about it. I don't know how I'm doing. I'm not all in, eller hvad han gør. Der er ham der, jeg dræbte der. Vi har noget krybe busk eller andet sted.
Yo, Galato, what's up? How are you doing? Det er en busken herovre, der er ikke her. Vi hørte noget kryb i busken lige før. Kan du have en kop af mokka? For nogle år. Jeg ved ikke, hvor fuck han er henne. Jeg hører et eller andet, der er rusket i bussen, men jeg er ikke... Okay. Men jeg er ikke lige sikker på, hvor han var henne. Jeg kan bare høre noget, der er rødt i buske et eller andet sted. Han lå kraft til, at man duede ham gerst. Lå fandme at duede ham, eller for en eller anden lå duede ham. Nå, lagt her i busken et eller andet sted. Jeg tænker, det var ham her, der var hans team, ikke? Vi satte sig, guys. Der var der en i Stronghold. Der var en inde i Stronghold sammen med mig, som jeg ikke kunne høre. Like, seriously, guys. Fucking seriously. Der rendte en rundt inde i fucking Stronghold sammen med mig, uden at lave lyd, uden at kunne høre ham. Come on! Hold kæft, hvor er det frustrerende, mand. Det er fucking åndssvagt. Like, fucking seriously, mand. Egentlig dræbt pjømserer med det, men det kunne være, at vi skulle spille på efter det i stedet, og så bare spille meget mere fucking rotte. Det
Den, det fungerer fandme ikke. Jeg har en weekly, hvor jeg skal dræbe 35 PMC om den her. Det var, at vi skulle fokusere lidt på det, så den var en til der fuldstændig. Det er godt nok tæt på. Jeg finder på at lave noget andet end at spille Tarkov for mig lige nu om. Er det så værlig at sige til jer? Jeg ved ikke, det er. Jeg synes, det er fucking latterligt, at jeg kan rende rundt ind i, jeg kan løbe rundt, hele vejen rundt og flanke rundt, løbe ind igen, ind i stronghold, løbe hele vejen rundt ind i stronghold. Den person sidder enten helt fucking musestille, eller også bevæger sig rundt uden at lave en lyd, som jeg ikke åbenbart ikke kan høre, altså. Det er fandme imponerende, det er. Det er virkelig, jeg synes, det er latterligt fucking imponerende. Doomsen skulle være på customs, by the way, guys. Jeg tror ikke på. Så er en Watch customs nu. Tror ikke på. I do not believe it, chat. I do not believe it.
En god kop kaffe sammen med Nemo. Test round for underground main launcher. I have no idea degree. 381, I think. The one with the shortest arming distance, I think. I believe. If it's for the M4 one. Yeah, M441 is the same as 381, I think. They have just like the same arming distance, if I'm not mistaken. Like, you can literally blow something up from here to the wall, like something like that. The shotgun shells in the for the underbarrel grenade launcher one taps more or less if you hit people in legs or thorax and stuff like that, and legs and head. I've seen a few clips of people running around and with the underbarrel grenade launcher on an M4 with the buckshot round in it. Seems pretty fucking fun. Crazy guys, yeah, we lyder helt fucked. Det er ikke kun Taros lyder, for der er et eller andet, der er fucking med min lyd. Jeg har alle mulige weird sounds. Some customs, yeah, I don't think it's correct though, because they were on customs earlier today as well, like morning. So I think I actually believe it's a fake report, but I'm not sure.
no idea. Yeah, if you look at the past couple of places they've gone, they've been customs, woods, and now they're on customs again. I highlight, and there's been like two reports of shoreline in between. I don't know, maybe. I kind of want to see like two reports in a row with the same thing before I trust it. It's like as scary as shooting at someone. Scab actually managed to kill whatever it was. It was a very brief exchange of an MG, wasn't it? Oh. What is these fucking sounds? Jesus fucking Christ, guys. Like the guys, right? I don't hear him until he actually jumps up on the fucking thing. Like, what the fuck is going on? Like, yesterday I was able to hear pretty much everything going on in the entire fucking map. And now, today, I can't even hear a guy running here until he actually jumps up on the... What is going on today, guys? Like, seriously, what have BSG been fucking doing? Holy shit. What have the fucking been doing? The guy's running right next to me. You're normally able to hear everything from up there. It's really bad today, like exceptionally bad today. I don't want to be bitching about it constantly, but holy fuck, this is frustrating. Like, seriously. Like, it's seriously fucking frustrating. Yeah, same. I had the same thing 5 times today now. Lifeless. I've died 5 times to sound issues. Mother of God, what's going on? Don't know if that guy was a PMC though. Nope. I think that was the guy I killed out on the corner shop. Yeah, good luck, Lifeless. I don't want to be up here, guys. I probably cannot hear if anyone comes up behind me because I'm a level above them. I'm not really sure if I want to be up here.
someone's making noises and jumping right next to me on my right side. I'm actually at the point where I don't really want to take any fights at all. Like, I just want to fucking run away. So I don't have any confidence in the hit registration of the servers. Imagine actually killing people when I kill people. Secondly, I have absolutely no interest in fucking fighting people up close with this thing. Yeah, I used it pretty early on in this vibe and was actually pretty decent at an early stage. Had great success with it, using it like in the early part of my questing. Once I unlocked M80s, it was pretty good. Very powerful, very strong. Now it's not as strong as it was back then because it's... gun is way too limited. I've no idea if that sniper scout was shooting at me. I'm sure he was, but I'm pretty sure he died from a shot elsewhere, like over here, like next to gas station, the old gas or something. I'm not entirely sure. Jo, okay, nej, jeg død alle rigs på nær et indtil videre i dag. Sound er helt fucked i dag. Jeg kan virkelig ikke høre folk, der står lige ved siden af mig. De er helt lydløse. Konstant hele tiden. Det er så fucking vildt, hvis man er med. Basically unplayable. Spil i dag. Jeg tror ikke, hvor mange gange jeg har magdommet folk i forex og headshot, og så blevet til en headshot den anden vej, fordi min bullets ikke fucking counter heller. Jeg kan ikke høre ham, altså. Det er det, det er død til alle games i dag.